har YouTube. Jeg ved godt, det er lidt overvældende, men vi skal spille Hearthstone i dag. Nemlig. Så lad os se. Jeg vil yes. Det kan godt være, der er lidt lag med hende. Det er sådan her. Okay, det er bare min brandtæller. Men I skal ikke have nogen af dem. What do you want? Så okay. Nej. Nå, og stop. Det er vist det. Nå. Det er ikke helt meget godt. Jeg spiller som Hunter. Undskyld, om jeg ikke fik optaget lige der, hvor jeg fik det, men på grund af, at jeg spillede som iPad i noget tid. Greetings. Okay, det var det, jeg spiller. Det kan godt sådan. Se, der er min kombi. Jeg skal gøre det sådan, at det er support. Hvis jeg går til det går, så er det godt. Jeg har ikke fået en god hånd i dag. Hvis I ved, hvad det er, jeg spiller med, så spiller jeg med Beast. Så... For Najatar. Jeg skruer lige lidt ned på grund af, at den er høj i min øre, så den også er høj i hjertet. Jeg håber, det er godt nok. Så lad os se her. Hvad jeg vil gerne lige se, om jeg kan finde noget godt. Ja, det er sådan en, jeg skal have. Sådan en, så jeg spiller. Ready for action! Godt, sådan jeg fik den. Ja, jeg gør det på det. Job done. Det her, det bliver så bare lige episode 1. Det kan godt være, at det kommer til at tage noget tid, men I kan adde mig over det. Jeg hedder Slivebær. Det er gratis. Ja, det er gratis. I skal bare... Det der er ikke noget, der er gratis. Hvis I kender dem, der har lavet... hvad hedder det? Dem, der har lavet World of Warcraft, så burde I kende deres spil på grund af, det er... The light shall burn you. Dem, der har World of Warcraft, der lavet. I don't have enough mana. Nej. Så bare lige dem, så smide. What do you want? Job done. Det er en ting på grund af... Den grund til, at jeg skal smide tårn, det er på grund af, en af deres skal angribe, så jeg kan få ned på low heal. De der to, de er rigtig farlige. Men I am the blade of the goddess. Den her major, den er sindssyg. Så jeg kan sige det. Og så en par. Så vil jeg filme igen, når ja, jeg kan. Eller når jeg har fundet en modstander, så vand. Så er vi på vej ind i et game. Jeg fik lige nogle nye kort, så skal jeg lige tjekke. Det var så ikke lige noget, jeg skulle bruge. Ja, skriv hvis I gerne vil adde mig alt det der, på grund af at jeg har kun 2 venner. Versus Rexa. Let the hunt begin. I will hunt you down. Det er ikke sikkert, at den kommer op som dag. Det kan kun ske. Ved du hvad, det kan den der. Det er den her, jeg skal bruge. Godt. Det kunne godt være, jeg skulle gøre sådan her.
face. Job's done. Og det er. Så skal vi have den her op næste tur, og så skal vi have den her op. Og så smid. Og så er det der, vi smider om den her, på grund af, det skal være noget, der kan beskytte. Det skal helst være der, hvor han ikke har så mange svømme. Ready for action! Nej. Jeg tror, så den her. Jeg skal bruge nogle tårn. Job's done. Så der er lidt lag på mig her. Nå, der er en mursten i den. Yeah. Nå, der var en kugle. Jamen, det her jeg godt kan finde på at smide. Ej, ved du hvad? Jeg gør sådan her. What you want? Jeg mangler bare lige, hvad fanden hedder den? Den der giver kort hver eneste gang jeg smider beast, det er den jeg mangler. Så kan det godt gå. Men hvis jeg ikke får den inden tur 5 eller noget, så har jeg taget. Okay, nu skal jeg fuck. Så også. Fuck. Inden kan jeg begynde at tage en chance. Ved du hvad, jeg skal ikke tage noget. Yes! Den ramte en af de, jeg gerne vil have. Jeg skal have den der, altså Timber Roof, altså, you know, Timber Roof, den der. Nej! Oh yes, man. Den dropte ikke mere. Jeg tænker sådan, det der smed. Først den der, og så den der. Det kommer meget tit, når man mange kritisører, man plejer at få et tårn. Nej, det gjorde så ikke. Ja, okay. I can't do that. Men jeg slår lidt. Ja, det lægger sådan lidt, men det er ikke lige min computer, der er vant til at spille det her. Jeg har også lige downloadet det. Jeg spiller på iPad'en. Del. I skal nok forestille jer, I får masser af det at se. Måske også lige lidt World of Warcraft, det ved jeg ikke. Når jeg har tid til at spille det. Jeg spiller det ikke mere. Det kan godt være, der kommer noget lidt så fedt. Det kan godt være, hvis den her video har fået, lad os sige 20 likes, så kan det godt være, der kommer en. Jeg vil gerne spille ham her. Rammer den hurtigt? Ja. Jon. Så vil jeg gerne have den. Sig nu. Jeg ved ikke, at han er ikke særlig meget værd. I will hunt you down. Ja, det siger du fandme med bare, mand. Du er allerede halvt død. I can't do that. I can't do that. I will hunt you down. Thanks. Bare lige for at være sådan en lille narrøv. Jeg har kun 6 mænd. Jeg tror det er en møller beast, det tror jeg. Men jeg glæder mig til at få likespawn. Ufattelig meget på grund af likespawn er en af de ting jeg skal bruge til min kombination i mit beastdeck. Beastdecket skal være hurtigt og skal kunne dræbe hurtigt. Det er det der er meningen ved det, ellers så dur det ikke. Nej, det må du ikke. Nej, yes! Det gjorde han.
Jeg skal have så lidt skade som muligt. Det der, jeg smider det, tror jeg. Giv ham. Skyder ham. Ej, han overlever lige på et. Han overlever ikke. Lige meget hvad, så kan jeg bare skyde ham. Han når ikke at give mig 28 skader med alle de her. Eller jo. Hvis han har 2 lightning balls og 5 damage to enemy hero, så kan det godt være. Nej, og så er der også lige kun damage til. Let the dogs out. Yes, man. For the crusade! Yeah, man. GG. Well played. Det er hvad jeg skal lige så meget som muligt. Hvad kan jeg få ud af det egentlig? Jeg tager bare den her. Og så dræber jeg ham. Og ved hvad det skal være? Den her skal også lige have lidt sjov. Så, det var et game. Gik okay. Yeah. What the fuck? Det er kun sådan en lille bitte smule til at vand. Så jeg fik 10 guld. Jeg ved egentlig mere jeg fik. Jeg ved hvad, vi tager 3 games i den her episode. Jeg har sådan en fornemmelse om, at jeg skal tage mig til. Jeg tager mit bistik. Så prøv at se, om vi får et game her. Jeg har filmet 3 games nu. Ja, 3 games. Det passer meget godt. Det kan jeg godt lige få. Jeg må lige se, hvor lang tid vi har filmet. Det må ikke være særlig lang tid. 12 minutter. Ej, okay. Lige game til. Det er fint. Nej. Rexar versus Malfurion. I must protect Det er jeg laver en episode bagefter den her. Så er Let the jeg hunt begin. Jeg kan ikke bruge den her i de her runder, så nej, den kan jeg ikke bruge. Måske ikke. Nej, det kan jeg ikke helt finde noget af det. Nej, når jeg ikke har registreret det. Yes! Det var lidt bedre. Den der, det er en af de kort, jeg skal bruge til min kombi. Ja, tempo, det er fint. Yes, endnu en tempo. Jeg skal bruge de der 2, det er også en del af min kombier. Det er... Ja, og jeg skal bare... Jeg får det der gør. Og den er gør, spawner et random med beast. Skyder han selvfølgelig. Det gør, at man får et random med... Man får en random beast. Ja, den der. Det er lige den, jeg manglede. Den skal jeg... Jeg tager sådan, jeg spiller lidt defensivt. Det er først når jeg får den her ud, jeg kan få de der 2 ud. Nej, først når jeg får den der, og så de der 2 ud. Det er først der, men det bliver først i runde 4, så jeg kan få den der ud. Og så kan jeg få den der, og så måske også lige den der. Nej, nej, han giver den tårn, det mener han ikke. Det er da fucking helt utroligt, mand. Det er helt vildt dumt. Nej. Hold kæft, hvor er det dumt. Nej. Hold kæft, mand. Det er det dummeste, jeg nogensinde har set. Ved jeg, jeg har lyst til at søge sådan. Og ved hvad? Jeg vil ikke gerne bevare. Yes, sådan. Han kan kun dræbe mit tårn ved hjælp af den der, som han lige har brugt en del mana på. Oh no. Det her er. What to do? Yes, endelig larmer den. Så var der noget med, at jeg skulle have den her.
Job's done. Give that minion a turn to Ja. get ready. Godt, det var en tårn, jeg fik. Så skal jeg have den der ud. Nej. Først skal jeg lige have den der ud, og så skal jeg have den der, og så skal jeg have den der. Det er sådan, jeg nogle gange plejer at køre den. Der er ikke mere på taget, vel? Okay. Ja, vel. Well played. I can see. Ja, man, han kan sige det. Yes, endelig fik jeg min endelig fik jeg en extra bag. Den er god i mit bistik. Men ved du hvad? Vi skal lige se mig åbne den her pakke, jeg lige har fået, så hvis vi lige går tilbage. Nu tilbage. Open packs. Okay. Det er der, jeg tager den herfra. Snipe Seeker. Creeper 2 today. Taunt Enrage. Den skal jeg have med. Battlecry. Godt, det er guldkort. Giver friendly minion Divine Shield. Nu måler vi sammen. Vi skal have. Ved I, I får lige lov til at se mig gøre det sidste. Så uploader jeg den her video, og så optager jeg nu. Måske. Vi går lige ind i mit bistak. Der er nogle kort, jeg rent faktisk skal have ud, så det er ikke Arcane Shot, det er heller ikke den der. Det er Foodman. Så er det den, det var ikke den, det var... det var... Nej, ikke den. Det var den her. Og så skal jeg søge den der. Det må jeg ikke, den skal ikke med. Den her, den skal. Så var der noget. Nej, det er ikke det. When you open a place. Ja, det er den der. Det var egentlig det. Så ses vi vel. Bye bye.